er Kant på, om i øvrigt medlem af Sverigesdemokraterne, altså det svenske parti, og bosat i Sverige. Godmorgen. Jamen, godmorgen. Nu har Danmark vedtaget den her koranlov. Hvor meget har det egentlig fyldt i den svenske debat, hele vores diskussion om den her nye koranlov? Diskussionen har ikke fyldt så meget, men loven i sig og beslutningen i går har fyldt virkelig meget, både i de nationale nyheder og også i sociale medier. Og den første reaktion i går aftes fra vores justitsminister Gunnar Strömmer, som jeg selv kender siden rimelig gammelt, og jeg vil næsten sige, at det kan lyde lidt sådan med lidt en smil på læben, det var en overraskelse. Det havde man nok ikke regnet med. Jeg tror, at politikerne her troede, at danskerne præcis egentlig som de svenske politikere lidt sådan havde ville sylte den lidt og trække det ud i tid for at lægge olie på vandene. Så det havde man ikke regnet med. Altså det man ikke havde regnet med, det var, at det ville gå hurtigt, eller loven overhovedet ville komme? Men begge dele. Okay. Fordi det er sådan, at man har et udvalg, der har fået et års tid til at kigge på, at man skal have noget lignende, noget der minder om det her i Sverige. Og det er fuldstændig rent, i hvert fald i min opfattelse, politisk taktik, fordi så om et år, så behøver man ikke gøre det. Man er måske ikke overrasket over, at det går hurtigt, fordi det er noget, man tit ser op til i Danmark, at man tager hurtigere beslutninger, men det kom som en overraskelse, og der gik der heller ikke længe inden, at Sverigedemokraternes ordførende i justitsudvalget gik meget hårdt ud på sociale medier og sagde egentlig noget, der minder meget om det, som Inger Støjberg sagde, at man bøjer sig for islamister. Det er en mørk dag for dansk demokrati. Så det har været nogle overraskende og ret kraftige reaktioner faktisk for at være svenskere. Nu er du selv medlem af Sverigesdemokraterne, som du lige refererede til. Jeg har også et citat fra en fra Sverigesdemokraternes bestyrelse. Hun hedder Jessica Stegryd, og hun siger, i mange tilfælde er Danmark et foregangsland, men her er de virkelig faret vild. Synes du også det? Jamen altså, jeg kan godt forstå Jessicas reaktion, men det handler også meget om, at det man lige skal huske, hvis man sætter det i en kontekst, det er, at den borgerlige regering med støtte af Sverigedemokraterne, vi har jo et TIDE-aftale, altså en nedskrevet aftale, har Danmark som forbillede, hvad det gælder migrationspolitik, retspolitik med bandepakker og visitationszoner. Man ser virkelig meget op til Danmark, specielt på den borgerlige side, og der i hvert fald Sverigedemokraterne i særdeleshed. Og derfor forstår man slet ikke det her. Og deraf den reaktion fra Jessica Stegryd blandt andet, men også Richard Jonshoff, som er ordførende faktisk i Justitsudvalget, og nummer 2 efter Emil Åkesson. Men Mads Lundgaard, jeg kan tænke, at der er lighedspunkter og også meget stor forskel mellem Danmark og Sverige. Det ved du bedre end nogen, fordi du bor derovre og er politisk aktiv for Sverigesdemokraterne. Men er der ikke også et lighedspunkt i, at grunden til, at koranloven overhovedet er kommet til verden, er jo også et forsøg på at inddæmme de trusler, som er mod dansk sikkerhed? Så kan man mene værdipolitisk om den 1000 ting, men det er vel i virkeligheden det, der i bund og grund er grund til, at den overhovedet eksisterer. Altså at man forsøger at inddæmme de her sikkerhedspolitiske trusler. Og det gælder vel også for Sverige. I er vel også i Sverige enormt udsatte for terrorangreb. Ja, men lad mig bare lige fortydelige, jeg har været aktiv for Sverigedemokraterne. I dag er jeg rådgiver, jeg er ikke aktiv politiker, men jeg står der til højre politisk. Jo, men altså, jeg vil også sige, jamen altså jeg kan selvfølgelig godt følge tankegangen. Og det er da også en tankegang, der har været op her for 2 måneder siden, når de første trusler kom, og der blev brændt koraner. Men det, der så er sket siden, der virkelig har forandret spilleplanen her, og også at den borgerlige lederskabenter her er gået ud og slet ikke forstår noget, det er krigen mellem Hamas og Israel. Det blev fejret i de svenske gader, der var bilkorteger, der var fyrværkeri, der var jubel over de mord på jøder, og det har simpelthen forandret svenskernes måde at se på, hvordan man skal forholde sig til islam og islamister. Og der vil jeg lige fortydelige selvfølgelig, at majoriteten af folk, der bekender sig til islam, der selvfølgelig er fredelige og som alle vi andre, men der er også en stor gruppe, en større gruppe end svenskerne har regnet med. 12% for eksempel af vælgerne i Socialdemokraterne, 5% af de svenske vælgere, der hylder Hamas, og det har chokeret svenskerne, og
faktisk taget luften fuldstændig ud at gå den type af krav til møde. Fordi kortsigtigt kan man da selvfølgelig godt som regeringschef, regeringsleder Mette Frederiksen og i Sverige Ulf Kristersson forstå i forhold til befolkningens sikkerhed, at man tænker, som danskerne har gjort. Det er da logisk nok. Så det du siger, det er, at den aktuelle krig i Gaza, den har også været med til at påvirke det her? Jamen jeg vil sige fuldstændig en game changer. Det er også meget signifikant, at havde det været for 2 måneder siden, så ville det være Magdalena Andersen, der ville gå ud i svensk tv og sagt, at vi skal gøre det samme som danskerne. Nu sendte hun en lavere rangeret person, fordi Socialdemokraterne ved godt, at det er en tabersag. I var selv inde på det her med, at der er forskellige kontekster, vi lever i. Man skal lige huske, at Sverige lever fuldstændigt i åbne bandekrige med 60-80 mord om året, og svenskerne lige er tydeligt igen, at det er selvfølgelig ikke sådan, at islam og muslimer er mere kriminelle end andre. Men de bander og de cirka 30.000 kriminelle, der sprænger og holder Sverige i et jerngreb, bekender sig også ofte til islam, og de har også kontakt med moskéerne. Så svenskerne ser meget det her i en helhed, at de 1,2 millioner muslimer, der bor i Sverige, at der måske er flere af dem, der vil Sverige ondt, der vil det svenske demokrati noget ondt, end man havde troet. Jeg siger ikke, det er sådan, men det er i hvert fald den almindelige opfattelse. Og der er der jo en kæmpe forskel fra Danmark, hvor der jo ikke er den der kæmpe kriminalitet, og den muslimske diaspora er også meget, meget mindre, og som jeg opfatter det, også meget, meget mere velintegreret. Men Mads Lundgaard, det er vel vigtigt, nu siger du ikke er aktiv i Sverigedemokraterne længere, men så bliver jeg alligevel nødt til lige at supplere, at det er vel i virkeligheden også så at blande det generelle indvandringsdebat sammen med det. Der står jo ikke et svensk muslimsk mindretal og kræver en koranlov, og det er heller ikke et dansk muslimsk mindretal, som har krævet en koranlov. Det er noget, som den danske regering har taget initiativ til at gennemføre på baggrund af et trusselsbillede. Og det samme kan man vel sige i Sverige, at I har jo selv i Sverige været indstillet på at udlevere for eksempel kurdiske, altså i forhold til den svenske optagelse i NATO, været indstillet på at gøre nogle ting, som man måske for bare få år siden ville tænke, det kommer svenskerne aldrig til at gøre. Så man kan sige, at den internationale politiske situation påvirker jo holdningerne, vel også i Sverige. Jamen, du har helt ret, og jeg synes, det er godt, du tog det her med NATO-processen op, fordi grunden til, at svenskerne faktisk diskuterede lidt, men nu bliver det absolut ikke til noget, måske begrænse ytrefriheden i forhold til at brænde Koranen, det var faktisk den svenske NATO-proces, og fordi Erdogan hele tiden holdt Sverige som gidsel og stadigvæk gør i den proces. Men det, der så er sket imellem, det er også det der med den svenske kontekst, det er, at man skal huske, at for en måned siden cirka, så blev nogle svenskere myrdet i terrordådet i Bruxelles, kun fordi de var svenskere. Der har været kæmpe optøjer, hvor næsten 100 svenske politier er blevet skadet. Så man kan egentlig sige, at den kortsigtige effekt ved Koran og brændeforbud, som er nu, jamen altså det tog, det har gået. Svenskerne, vi har fået at vide, at vi skal undvige julemarked, fordi det kan være terrorisme. Så man kan sige, at hvis man sammenligner med 2005, så er der flere borgerlige lederskribenter her, der siger, at jamen Danmark har 2005, så stod man tydeligt mod de krav på at indskrænke ytringsfriheden, og det har tjent Danmark godt. Og man mener også, at jamen, den her gang stod Sverige tydeligt, og man kan så diskutere, om der stod Sverige godt, men indførte man det nu, jamen så vil det ikke gøre fra eller til, er nok den generelle opfatning. Men du har da selvfølgelig fuldstændig ret, at det er ikke kun krav fra en muslimsk minoritet, det er det også generelt. Min bedømning er nok, at svenskerne er nok delt omkring 50-50 omkring det her, mindst at for 2 måneder siden var der nok 70% af svenskerne synes, det var en god idé, og 30% at det var en dårlig. Tør du byde på her til sidst, Mads Lundgaard, hvor det egentlig ender hen? Får svenskerne en koranlov? Nej, det gør de ikke. De kontakter, jeg også har haft tid til at have i går i flere af de store svenske partier, også på højt niveau, det er, at det udvalg, der kigger på, der skal komme med sin betænkning i juni næste år, der har man kigget lidt på og ændrer måske lidt
almindelig ordningslov, hvor man så kan sige, at den her kommune må I kun brænde den af uden for kommunen og sådan noget. Den bliver besyltet. Der er nemlig også et magtforhold i svensk politik, hvor Sverigedemokraterne vokser, og de andre bliver mindre. Og det er simpelthen dem, der peger retningen ud. Så det vil ikke ske. Det er jeg helt overbevist om, men det må I jo så ringe mig op. Det gør vi. Og så kan du få lov at forklare, hvorfor det ikke gik, som du troede, det ville gå. Ja, selvfølgelig. Ja. Det gør det gerne. Tak fordi du var med her, Mads Lundgaard.